Kom du bare, Emma, med at løfte. Og her er det Emma, der arbejder mest. Lolo! Og så kommer jeg bare fuld galop og bare ved at ryge af, for det at Duer, fasaner, alt muligt flyver ind. Og Emma, hun er livræd for fugle. Så er der panik ud over det hele. Skiden, du ikke at gøre. Jeg kan slet ikke. Men jeg får det kun, når jeg står op på mine egne ben. Du kan ikke stå på mine ben. Nej, men jeg kan stå på det der 4 ben. Jeg kan bare ikke stå på mine egne. Jeg kan slet ikke. Jeg overskuer det slet ikke. Men har de lært det her, at jeg godt kan være i det? Jeg kan godt håndtere det på en anden måde, end at flippe ud. Det er svært at lære noget om levende væsener, fordi at jeg har sagt det, eller du har læst i en bog. Man er nødt til at mærke det på sin egen krop et eller andet sted. Ja, jeg kender højre og venstre, men jeg er ikke sikker på, hvilken som det er hvilken. Velkommen til første afsnit af PVX on Tour. Vi har glædet os helt vildt til at tage med ud i staldene i hele Danmark og møde nogle forskellige profiler inden for hestesporten. I dag er vi på besøg i de her smukke omgivelser hos Emma Alberg og Lars Ringkjær, som til daglig driver deres hesteforretning herfra. Lige om lidt så går vi herned i stallen, hvor vi skal møde dem. Og det er en helt fantastisk dag i dag i det her forårsvejr, så vi glæder os så meget til at møde de heste, de har i stallen og høre, hvad de har at fortælle. Kom med. Hej. Ja. Velkommen til. Hej. Jamen, her har vi så Emma og Lars. Ja. Og kan I ikke fortælle en lille smule om, bare kort, hvem I er? Jamen, jeg hedder Lars Ringkjær, og jeg er uddannet berider. Og jeg driver egentlig den her stald her sammen med Emma. Og jeg hedder Emma Alberg, og jeg er oprindeligt svensker, og jeg er ikke uddannet noget som helst. Jeg har bare lært at ride. Ja. Og hvor længe har I haft det sted her? Jamen, vi er bare lejet os ind her på Venstregård ved Ole, og Ole har haft stedet i 40 år, men vi har været her i 7 år, 6 år. Siden 2018. Ja. Og hvor mange heste har I haft? Vi har 20 til at stå. Ja. Hvad er jeres hovedmetier eller opgave? Lige nu er det jo højsæson for hopper til hoppertrøjen. Så... Ja, dem har vi mange af. Og jeg vil sige, det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er sådan en ungheste, som i hvert fald mig er absolut specialiseret i og har ligesom blevet god til fra starten af, og det jeg måske er mest kendt for. Men vi uddanner jo heste hele vejen op, og vi har heste fra 3 års følger, eller 3 års det skal rides til, og så hele vejen op til 8 års. Altså ingen af de heste vi har eller har haft, har vi fået ligesom færdiguddannet, de har prøvet gående, så vi har haft dem alle sammen helt fra starten af. Ja. Det er ikke noget skridt, der er vigtigere end noget andet. Man kan ligesom ikke komme til at ride Grand Prix, hvis du ikke har lavet fundament. Altså, så man kan ikke springe noget over, og vi gør alt hele vejen op. Tingene hænger sammen. Kan vi gå en tur ud og prøve at kigge på nogle af hestene? Ja, det kan absolut. Godt. Det der er min 8 års. Ham har vi haft, så vi fik ham, når han var 3 år. Ja. Og den har været, den er avlsgodkendt, men den er kastreret nu. Vi fik ham kastreret som 6 års. Den kom egentlig i ridning som 3 års, før vi skulle gøre den klar til materielprøven, ikke? Jo. Så gjorde vi det, men så endte det med, at vi faktisk købte den, efter at den bestod sin materielprøve, og så også blev færdigkåret i Herning. Så. Og hvad gør så, han er kastreret i dag? Jeg elsker jo hængster, og synes, de er mega fede at arbejde med, og jeg kan godt lide måden, de sådan viser sig frem på, og de er sådan lidt kæk og sådan noget. Men jeg vil heller ikke, at det skal gå ud over, måske den måde, han kan have sit liv på, måden den er at håndtere på, og han var bare han var over the top. Han var sådan en, som hvis Lars og jeg ikke var hjemme, så måtte vi sende ham her på et eller andet wellness-ophold, fordi at den var simpelthen for farlig for vores personale at trække på fold og så videre. Og alle vores heste går på fold. Men vi kan ikke simpelthen, altså det bliver bare for meget. Og når vi var til stævner, der kunne jeg ikke klare at skridte varmt på den, for simpelthen bare så varmt. Så det var at sætte det på, og så var det ellers bare fuld galop, og ingen hest kan holde til det. Nej. Så vi valgte simpelthen, når den blev sexet, så må det være det, fordi at den skal også kunne holde til at leve og ikke gå i stykker, fordi den skal være sådan. Så have et ordentligt liv, så derfor bliver den kastreret som 6 år. Det lyder som nogle mega gode overvejelser, og det tænker jeg også nogen, der måske ser det her, som ikke ved så meget om hængste, at selvom man har haft dem længe og er gode omkring dem, så er der nogle af dem, som er stresset, altså hormonmæssigt. Det var bare for meget, og det var ligesom, jeg havde den jo heller ikke for, at den skulle bedække på den måde, selvfølgelig fedt, om den fik en bedækning eller 5, men jeg havde den jo, fordi jeg godt ville have den for fremtiden, og den ville bare ikke kunne holde til det på den måde, så vi valgte at kastrere den.
Jeg vil sige, der hvor det også gik galt, det var jo egentlig, at den tidligere ejer havde bedækket naturligt med. Okay. Så den var... Ja, det var nok også derfor, den var værre end de andre. Og det kan være, at jeg kan fortælle om det, dem der ikke ved det. I dag der inseminerer man jo rigtig mange hopper, så det betyder, at de ikke er vant til at bedække en hoppe. Ja, en hoppe. Men han har så faktisk fået lov til at bedække en rigtig hoppe. Ja. Det gør, at de bliver mere sådan stresset. Ja. Den var ekstra. Det var bare det var sådan bare. Altså er de alle sammen ude hver dag? De er alle sammen ude hver dag, og de fleste den første halvdel eller sådan går ud klokken 7 om morgenen, og så bliver det lukket ind til middag for frokost, og så kommer de andre ud. Ja. Og dem, der kan gå 2 og 2, de får lov til at gå 2 og 2. Ja, men det er tit også heste fra den samme ejer, eller vores egne heste. Vi kan ikke lukke Bando og Lottes hest sammen, og Bandos hest sparker Lotte, så hvad vi skylder det så, at den er kommet til skade. Så. Men hvis der er en ejer, der måske har 2 eller flere heste her, eller vores egne heste, så kan de godt gå sammen. Ja, så det også handler lidt om et hest, men også hvor lang tid skal de måske være her. Ja. Så jeg tænker, at det giver måske heller ikke mening at lukke dem i en flok, hvis de er her i 3-4 måneder og skal til en sadelkåring. Men så er stallen også sådan lidt speciel med, at de faktisk kan stå med hovederne ude på bagsiden. Og egentlig godt røre ved hinanden, og det kan hingsene også. Så de kan nå hinanden. Og det samme med vandkopperne, de sidder for neden. Ja. Sådan så hesten den faktisk drikker nedefra, og ikke nogen steder, hvor de har en vandkop oppe i. Ja, for normalt er de jo sådan i sådan en højde her. Ja, men de sidder uden for boksen, så de ikke kan skide i den, men så drikker de naturligt med hovedet nedad. Og det er simpelthen noget, man sådan har tænkt over, da man har bygget stallen. Ja, det er noget, Ole han har tænkt meget over. Man kan vel se det herovre. Også der, de har altid, altså det ligger altid hø. Så det er ikke sådan, at man skal åbne hver boksdør og skubbe lidt ind. Altså de har altid hø. Og så skubber vi det bare op, og så det er jo helt vildt smart. Ja, vi får sådan en rundballe, og så ruller man den sådan lige igennem. Og vandkopperne er ligesom i naturen, vil det drikke fra en sø af. Jeg har aldrig set det før, og jeg tænkte først, det var mærkeligt, men det er pisse smart. Ja. Altså. Men det er jo hesten, den drikker naturligt nedefra. Ja, selvfølgelig gør den det, ligesom den spiser nedefra. Netop, og det er også derfor hødet, det ligger der. Så de har simpelthen også stråfoder nærmest hele tiden? Ja, det har de. Skubber vi bare op. Og I har ikke nogen, der så bliver for tykke? Altså sådan... Nej, det sker dem, så prøver vi bare sådan, okay, den får måske ikke skubbet, så står der derovre hver dag. Det er super vigtigt, når vi får hopper ind i træning, så kommer de faktisk hjemmefra fra en flok, og ikke vant til at gå alene. Så kommer de her, og så skal de lige pludselig til at være alene, og så taber de sig, fordi de ikke får nok foder. Men her har de egentlig muligheden for at spille stråfoder hele tiden. Så på den måde er det bare... Men jeg synes også, det er rart at vide, at de har det altid. Det er ikke sådan, at du ved... Altså man er bange for, at nu har de stået uden hø, måske er det en, der får ondt i maven. Altså, de har altid hø. Ja. Det giver også ro, tænker jeg, ikke? Altså i stallen generelt, der ikke står nogen og banker og er sultne. Og det er heller ikke, det tager tid. Altså det tager lang tid at fodre, det ved jeg ikke, 40-50 heste, eller bare 30 heste. Ja, 3-4 gange. Så går man og giver hø, og åbner og lukker hver boks der, og så skal du feje bagefter. Har det på, du ruller den ud hver anden, hver tredje dag, og så skubber du bare op, så sørger for, at det kan nå det, og så er det det. Ja, det er super. Og også, at det sådan er bagved, så det ikke generer. Altså, jeg tænker også, det kan give meget sådan... Ikke se så pænt ud måske, hvis det lå. Men jeg tænkte også første gang, vi kom på hest, tænkte, nej, min hest, den vil få benene i klemme her, de vil stikke ud. Men der er ingen problemer overhovedet. Nej, der er det ikke. Overhovedet ikke. Og så står de på halm her også, og det synes vi bare, det er et valg. Er det fordi det er for hestens skyld, eller fordi det er nemt? Eller? Det er nemt, og det er for hestens skyld, og jeg har sådan egentlig, jamen de der træpiller, jeg synes simpelthen, det pakker for meget op i hovene. Altså, spørg din smed, og hvad han synes. Han siger helt klart, lad være med det der træpiller. Ja, så det er fordi, vi synes, det er nemt. Ja, det er fordi, vi synes, det er nemt. Ja. Har I sådan forskellige folk, der kommer med heste, eller er der sådan nogle? Vi har der nogle faste kunder, som vi har mange heste fra, og som vi har mange heste fra altid egentlig. Ja. Men vi har også nogen, der sådan er nye kunder og sådan. Ja. Vi har de faste den her for eksempel, der er en dame i Canada, der ejer den. Hun er 6 år nu. Ja. Og hvordan sådan fungerer det så? Altså kommer hun så og kigger til den? Hun har aldrig set mig til virkeligheden. Hun købte den på video. Vi fik den i 1. januar, når den blev 3 år, kom den her til. Og så i maj, tror jeg, den så meget flot ud. Så tror jeg bare, vi filmede den. Og så, det var i 2020, det var corona, folk kunne ikke lige rejse så meget rundt. Hun ser så den her video. Og den er hest, og tænker, den er så meget flot, og så spurgte hun, om man kan få nogle flere videoer, så man skal stige på den, hvordan vi strile den, hvordan den, det ved jeg ikke, så hun kunne have lidt om fornemmelse af, hvordan den og så vælger hun så at købe den her hest, og jeg troede jo, at så går det en måned eller 2, så skal den flyve til USA, som plejer det at være.
Men nu er hun 6 år, og den er her stadig, og hun er super glad og synes, at det er super fedt, hver gang hun får en video tilsendt, eller jeg siger, at den er gået det her stævne, og hun tænker bare, wow, it's amazing. Men hvad skal hun så med den her? Meningen er egentlig, fordi hun har en rytter ansat derovre, som også er fra Canada, som der har reddet OL i Tokyo, og det var meningen sådan, tror jeg egentlig, at hun køber heste, fordi hendes mor lærer, at hun skal blive ved med at kunne redde OL, den her rytter der. Men nu synes hun bare, at hun synes også, det ville være mega synd og sådan ødelægge et godt samarbejde mellem hest og rytter. Så nu er Ingrid, som vi så kalder hende, hun er bare ved mig. Og det synes hun bare er helt fint. Jeg tænker, at det er nogen, der er hest på den måde. Men ja, Ingrid er så, det føles jo som det er vores hest. Det kunne også have haft, men det er ikke vores hest. Kommer der folk, der rider undervisning, eller er der sådan størst fokus på træning af heste? Sælger I mange heste? Altså, hvad er sådan? Jeg underviser ikke. Jeg rider bare og hjælper dem, der må ride. Men, og dem der, det er Marlene, og Marlene har vi altså haft i 4 år. Og hende kan vi ikke undvære. Hun rider. Så hun er ansat som rytter? Ja, vi starter med at ansætte hende som hestepasser, men der ville vi godt have en hestepasser, som måske også havde lyst til at hjælpe mig at ride, hvis det var, jeg ikke var hjemme på ride nogle af mine heste, eller hjælpe med de yngre heste. Fordi jeg synes, når man skal have sådan nogle helt unge heste, så skal man være 2, og man skal have et godt samarbejde. Så jeg var okay, hun havde interesseret, altså hun ville gerne lære det og prøve det og sådan noget. Men så endte med, at hun blev sådan egentlig super sej, og til sidst så red min hestepasser 7-10 heste om dagen, og så havde jeg ikke nogen som det kunne passe de heste, jeg red mere, så måtte vi få nogle flere mennesker ansat, men ja. Så nu er hun veldig rytter. Kan man vel godt og hvor mange har I ansat? 3. Vi har Malena, så har vi en pige, som hedder Sisse, som også hjælper med at ride, og så har vi en pige, som hedder Lina, som egentlig er en working student, som er med sin egen hest for at træne og ride. Men så arbejder hun om formiddagen og passer egentlig, hun står for at passe mine heste. Drømmer I om, det skal være større, eller hvad er sådan? Det skal ikke være større. Det skal ikke være større. Men jeg synes, at de sidste 6 år, vi nu har brugt, synes jeg, at vi har brugt på den måde, at vi har gået fra at tage det, vi kunne få i ridning ind og gøre, hvad vi kunne med det, men til at kvaliteten nu er virkelig, virkelig høj, og det, at det er fyldt op hele tiden, gør jo også, at vi kan sortere i, hvad vi vil have, og hvad vi ikke vil have. Og at kvaliteten, dels så skal kvaliteten på det, vi laver, være pissegod, og det kan den heller ikke være, om det skulle være større. Det er nødt til at være maks niveau, men det må heller ikke gå over det, så kan vi ikke gøre det på den gode måde længere. Jamen, vil I måske give at vise mig lidt rundt, så jeg sådan kunne se, hvor mange bokse der er, og lidt om sådan rundt om, jeg ved, der er super flot, så det kunne være, at vi kunne gå sådan rundt. Ja. Det kan man. Det her, det er jo så den store stald. Ja. Oprindeligt er det jo egentlig et ridehus. Men så har Ole lavet det til bokse, og Ole han avler selv, så her er der i hvert fald 2 kæmpe store folingsbokse. Til når han får følge over. Når han får følge, han har 4 hopper, han avler på. Så har vi, jeg ved ikke om I ser det, dernede bagved er der en løsdrift, hvor han har følgende i. Og han er super god til det der med hans ungheste, for han binder dem op om morgenen, når han fodrer. Og så slipper han løs igen, når de er spist. Og så igen om aftenen, så kommer han og kalder på dem, så kommer de ind, og så binder han dem op igen. Og så, når de er spist. De er godt håndteret. De er godt håndteret, og det er han super god til, Ole. Nå, men så er vi så heromme bagved, og der har vi et halm og høhus. Og og det er lavet i træ med træstykker i, sådan så vinden den faktisk kan blæse igennem. Sådan så det ikke er lukket. Også efter Oles det er meget gennemtænkt. Og hvis man kan lade mærke til siderne, sådan, så er det sådan, når vi kommer op til ridehuset og til rotunden, han har lavet, så er det i samme stil det hele. Det er alt er egentlig bygget. Alt, altså man ser, at det hænger sammen på en måde. Ja. Når hopperne kommer, så er de vant til en flok hjemmefra. Når de kommer fra avlerne af, så kommer de her, og så skal de til at være alene. Og det er altid, Ja, hvordan håndterer man det? Fordi det kan man jo ikke undgå, er sådan lidt stressende for hesten. Så derfor tænker jeg også, at man sådan tager nogle forholdsregler for, at okay, vi er kommet fra alle jeres vante omgivelser til I kommer her. Ja. Hvordan håndterer man det? Jamen det er jo igen det der med, at de kommer på en fold, hvor vi er sikre på, at den får en kammerat her, og vi er ligesom sikre på, at den bliver altså her. Og klarer de det godt de første 2-3 gange, jamen, så kommer de over på de andre græsfolde, vi har. Og de går altid sådan, selvom de ikke går sådan i flok på den måde, de er altid de samme grupper, der kommer ud samtidig, så de har ikke lige pludselig en ny nabo. De har en makker lidt eller sådan. Så det er ligesom, de har 5 heste, de går ud på det her tidspunkt hver dag, sådan at det er ligesom, de lærer det at kende, og alt kommer ind i rutiner, og det er sådan.
Så de får en ny rutine her, i stedet for den, de havde derhjemme. Og faktisk så er de ret gode til at falde til det okay hurtigt, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Ja. Hvor meget sådan, samarbejder I med avlerne om, at hestene sådan, skal de kunne noget specielt inden, eller er det egentlig bedst, at de sådan, måske ikke kan alt for meget? Altså, skal man ønske frit fra hjertet, ikke også, ønsker jeg jo, at de kunne være vant til at blive trukket med. Børstet, har løftet ben, er vant til, at man skal røre den, uden at det er sket noget farligt i det. Ja. Men det er bare ikke sådan, det er altid. Det går egentlig også utroligt hurtigt. Du går egentlig også efter en uge. En bum, så falder den helt til ro, så er den måske allerede sadlet på dem. Vi er allerede oppe og hænge på den. Vi er måske allerede i gang med at ride på den. Så nogle gange går det altså også utroligt hurtigt. Ja. Men der er det, at den skal lære at blive trukken og stå på strilepladsen. Ja. Det er lige så vigtigt som det, at det er klart, altså det er det, vi skal først. Ja. Så den første dag eller uge kan det godt være, at vi skal bare den skal bare være okay med at gå på den her fold og være omkring os. Ja. Så der kan man ikke tænke, men hest det kommer så over en, så er det ikke sådan, okay, vi har transport først. Ja. Altså. Og så her har vi et rotundehus, som Ole har bygget sidste sommer. Som vi er virkelig glade for. Ja. Det gør alt det første arbejde meget nemmere, du ved. Du skal ikke stå og hive i eller anden snor, for at hesten skal blive i launch omkring det, utan det er bare super naturligt for hesten at gå rundt her, fordi det gør den bare. Så den lærer tingene bare noget nemmere, synes jeg. Ja. Og det er lidt tryggere, så måske første gang du skal ride løs og være herinde, i stedet for at den er på en større areal, hvor du herinde. Du skal heller ikke stå og trække i munden eller noget som helst. De kan bare gå helt afslappet uden noget. Men Ole, der er her på det her sted, han kan jo sådan meget, meget godt lide træ. Hvis du lægger mærke til, så vores lys her, det er også lavet i træ. Ridehuset er lavet i træ. Alt, altså han elsker træ, så det synes jeg simpelthen, det binder det godt sammen med naturen her i området med, at han har lavet det så meget i træ. Ja. Så kommer vi ind i ridehuset. Ja. Og det har han fået en pris for Aalborg Kommune, når det blev bygget. Ja. Det er sådan en virkelig høj barriere. Ja. Er det sådan, det må være et eller andet arkitektonisk, han har tænkt over? Det er jo ingen tvivl om, han har tænkt på det hele. Ja. Og det er meget med lys også, det er altid lys. Ja. Til gengæld så er det også, det kommer lys alle steder fra. Så det kan godt være det sådan lidt, du ved, det er næsten tit også modlys, når man skal tage et billede. Ja, man skal tænke over. Og det er mange sådan solplader, fordi at, der er også nogle af hestene, der kan kigge på men til gengæld så det gør det sådan set ikke, det er egentlig. Det bliver også vant til solplader. Det er ikke sådan, at vi kommer til et stævne, og nej, den stribe på jorden, og så. Nej, så har de aldrig set noget før. Og så har vi jo egentlig, det sjove, det var jo, da vi så startede her, så har Ole, han har heroppe på døren, står der Café Bip. Og der gik jo rigtig lang tid, før jeg fandt ud af, hvad Bip det betød. Men det betyder simpelthen, at han har lavet et hestebibliotek op i vores kaffestue. Så det kan vi da lige gå op og se. Alt dansk varmblod, stambøger og hestebøger og hvad man nu ellers kan finde. Og så alle biologiske tidsskrift fra hvornår. Og de er simpelthen i rækkefølge. De står i rækkefølge. 1966 tror jeg står på den første der. 68 står det. Ja. Det er sådan en ægte nørd. Ja, meget. Og man siger, at billederne, der hænger herinde, har Ole Skone også lavet. Og jeg synes jo, det er mega smart det her, sådan, så man ikke kører ind i barrieren, selvom man godt kan se, at der er nogen, der kører ind i barrieren. Den er lidt tung, den her. Hvor ved du det fra? Du har aldrig brugt den. Nej, det er selvfølgelig ikke. Det er kun mig, den ser tung ud. Og det her, det er jo skidesmart til at tage hovstaderne. Det er lidt svært at tage hjørnet, men hovslaget er det, du er den til. Så har jeg en rigtig smart ting mere. Det er jo, at her i ridehuset er der jo ikke nogen, som jeg sagde før, der er jo ikke nogen trillebøger eller nogen ting, der står i hjørnerne til klatterne. Der har vi simpelthen sådan en smart hul, hvor vi lige løfter klatteren ind i. Du kan komme og tage den med din maskine og køre ned på møding. Hvis det er det, så er det væk. Så ser det pænt ud i ridehuset. Og så har vi lige sådan en... Jeg ser lige på noget her. Sådan. Og så kan man simpelthen lige stige op på hesten her, parkere den ind, og den kan også holde til mig. Nu skal vi lige se, om den kan komme ind. Sådan. Måske lidt besværligt at lukke, men det går. Ja. Jamen, velkommen til minipoddelen her af vores PVX on Tour. Og nu har vi sat os herop i rytterstuen. Og vi kunne vildt godt tænke os at høre lidt mere om den her Vigård-sag. Fordi Lars, du var egentlig den, der sådan hævde fat i mig,
der skulle gøres noget ved det her, eller hvordan vi skulle gøre noget. Hvad gjorde, at det blev sådan lidt en mærkesag for dig, eller du brugte også mange kræfter på det? Hvordan kan det være? Nå, men jeg kan jo godt lide heste. Og det går jeg ud fra, at der er rigtig mange andre, der også kan lide. Og så synes jeg bare, de forhold, jeg så, det var bare nogle forhold, som jeg ikke selv vil tilbyde min egen hest. Og så tænkte jeg bare, vi bliver bare nødt til at gøre noget. Og havde du noget kendskab til stedet, altså inden? Jeg kendte godt lidt til John, og jeg kendte lidt til stedet, men jeg har på den måde ikke, jeg er jo ikke springrytter. Nej, vil jeg lige sige. Han har også haft mange gode dressurheste. Ja, det er der nogen, der siger. Det er ikke nogen, jeg sådan på den måde har mødt. Men springhest, altså, ja. Men hvad er det så, der gør, at du går så meget all in? Altså, det er jo dig, der også lidt er forgangsmand på den her sådan professionelle kortese, der var heroppe, hvor alle sådan mødte op, og lige pludselig så man faktisk, at folk bakkede op. Jeg vil sige, at Lars Trier har også en stor del på den også, og vi tænkte egentlig, jamen skal vi igennem med det her, så skal vi også have de professionelle med, og det synes jeg også bare, at de professionelle var mega seje og støtte op og mødte op derop. Jeg synes faktisk, det var helt vanvittigt med opbakningen, der var på det tidspunkt der. Men nu ved jeg jo også, at du ligesom mig, og måske også sådan, gået virkelig meget ind i det, og også har haft en jury kørende på det her. Har det været det værd? Altså, hvad har gjort, at du er gået så all in på det, og har investeret så meget tid og kræfter i det? Jamen, jeg synes jo, for at tage en jury-sejr, så delte jeg jo et opslag på Facebook, og det blev delt 2.000 gange. Og så var der et firma, der ikke syntes, at det var okay, at jeg havde kommet med de forskellige udtalelser. Og de lagde en USA på mig, og den har jeg så indgået i et forlig om, hvor jeg så har fået lov til at betale en dummebøde og nogle advokatomkostninger, så det kostede ret mange penge. Men det skulle ligesom være slut med den sag. Men om jeg vil gøre det igen? Ja, det kan jo godt være, jeg vil. Og hvad tænker du om, altså at sådan noget her, det foregår i Danmark? Altså jeg synes jo, det der var i det for mig, var bare, jeg synes, det var så vildt, at der var så mange heste, som blev behandlet på den her måde. Hvordan kan det lade sig gøre? Jamen jo mere man kommer ind i den, jo mere forfærdelig synes jeg egentlig historien den er. Man tænker, om der står måske en tynd hest eller 2 tynde hest, men det viser sig bare, at der står rigtig, rigtig mange tynde heste, som bare står inde i den samme boks, måske 3-4 stykker, og bare står inde hele dagen. Og flere år. I flere år, måneder. Ja. Og det synes jeg simpelthen ikke, at det er ikke okay. Og hvor er vi henne med det i dag? Hvad tænker du om den her sag? Altså sådan en udvikling i det? Jamen, jeg tænker, altså, kunne jeg lave nogle ting om, så ville jeg egentlig gerne have haft, at den kortege, den var nede ved foran Fødevarestyrelsen. Fordi jeg mener simpelthen, at det er Fødevarestyrelsen, som er alt for vage, og det er dem, der kan lukke stedet ned, og det er det ikke gjort. Det er min egen det virker sådan lidt vildt, at det bare retter lidt ud, eller at man ikke sådan føler, at der er nogen konsekvens. Emma, du fortalte os lige, I faktisk havde haft besøg af Fødevarestyrelsen. Ja. Vi havde et uanmeldt besøg af Fødevarestyrelsen, var det forrige uge. Og de skal jo komme uanmeldt, og det er jo sådan, det er, og det er deres job. Og der var man jo ved at skide en grøn gris, som man kan sige det sådan. Altså, jeg ved godt, at vores hester har det godt og alt det der, men det er mange ting, man skal have styr på. Papirer, og om det er taget ud af konsum, og alle passen skal være i orden, og alt det der, de skal være flyttet, hvis nogen er kommet hed med traces, og hvad hedder det, CHR-register, alt det der. Skal være store, og jeg blev jo direkte begyndt virkelig at ryste i bukserne, og tænke, shit, har vi styr på det? Og så tænker jeg, hvis sådan et sted som det her, hvor jeg mener, at vores hester, de har det godt, og vi har sådan set styr på det, så altså, vi prøver virkelig. Hvis jeg er bange, hvordan kan det så være, at sådan et sted, der overhovedet eksisterer? Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Altså. Men det er jo fordi, John han ikke er bange. Der er ikke noget, der giver ham. Jamen er det nok? Har de været der? Kommer der nogle konsekvenser ud af det? Altså har han styr på det? Er hans heste registreret? Ser de godt ud? Altså jeg forstår det simpelthen ikke. Og hvad så giver det bare sådan en højet pegefinger og siger, gør det bedre næste gang, eller får han faktisk et slag over nallen? Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg kan ikke Han har fået bøder op til både 200.000 og 600.000. Men det praller åbenbart af. Jo, men der bøder så også nok, ikke? Altså det handler om levende væsener her. Lars, kan du ikke fortælle bare en lille smule om, at nogle af de her heste er jo nu sådan blevet købt ud, og ved man noget om, hvad der sker? Altså står der stadigvæk heste tilbage deroppe? Altså det jeg har fået at vide, det er, at der står stadigvæk 200 heste deroppe. De er formentlig blevet solgt, eller det er det, jeg har hørt.
til et konsortie eller til nogle pengemænd, og de vil så enten beholde hestene der, eller have hestene ud et andet sted. Så reelt er der stadigvæk heste deroppe, som kommer de så på fold og bliver passet, eller ved man noget om det? Jeg tror bare, det kører som det plejer. Det virker også sådan... Det virker meget mærkeligt. Ja. Meget, meget mærkeligt. Det er godt nok helt sindssygt. Og hvad tænker I om det her med, at sådan en sag har fået lov til at køre så mange år? Altså jeg tænker også, at mange har vidst, hvordan setup'et var deroppe længe. Altså hvad har gjort? Altså det var noget med en fyr, som delte nogle billeder deroppe fra. Hvad gør, at folk som pusher på det lige pludselig? Altså det er vel også lidt det, du selv gjorde, ikke? Jamen jeg tror bare, det var de billeder, der var så forfærdelige, der kom ud, så man bare tænkte, så nok er nok et eller andet sted. Har vi virkelig heste, der ser sådan der ud i Danmark? Det var egentlig min første tanke. Det var ikke bare tynde, det stod også med skader og sår, og det var bare modbydeligt på alle måder, og det man kan se der i hvert fald. Ja. Jamen Lars, når man så går så meget all in i noget, får man så ikke også en masse sådan insider-info og opkald og alt muligt mærkeligt, når man går all in på sådan noget her? Jo, man får mange mærkelige ting at vide og tænker, hvad fanden foregår der på det der sted der? Er det hestene? Er det menneskerne? Er det politiet? Altså fuldstændig mange mærkelige teorier om, hvad der er galt. Men et eller andet må der være galt på det her sted her. Ja, fordi altså, jeg tænker jo også nogle af de her sådan, møder derude, hvor de her bønder har løbet rundt. Altså hvad er det, der gør, at de går så langt, som kører folk over og være... Jamen, jeg kan ikke forstå det der, fordi jeg havde da i hvert fald åbnet døren op og sagt, kom der indenfor, jeg har ikke noget at skjule. Så jeg er da sikker på, at der har været en masse grimme ting at skjule. Og har man ikke også sådan, det har jeg jo også lidt indtrykket af, fordi jeg jo også har været en del inde i det, at der er en masse ting, som ikke kommer frem, altså andre sager. Det er svært at bevise, hvad der er foregået, både for heste og for mennesker. Og jeg kan da sige, at vi har været til møde med DRIF og politiet, Dyrenes Værn, Hestens Værn, alle mulige andre organisationer har vi siddet nede på Politikeren i 4 timer og siddet og snakket om den her sag her, og politiet, føler jeg, bare hældt vand ud af ørerne, og egentlig ikke sagde noget som helst. De sagde bare, jamen, vi skal nok tage hånd om det her, og det føler jeg ikke, de har gjort. Hverken dem eller Fødevarestyrelsen. Det virker helt vildt, at man ikke kan tage fat i de her ting, og de er vel heller ikke blevet dømt for vold, nogle af de her... Nej, det tør jeg ikke sige, om de er. Jeg synes i hvert fald, at det der, det er overstregen. Ja. Men jeg gør det jo igen for hestens skyld. Ikke? Ja, så at det folk har været de opfører sig som idioter på begge sider, det tager der stærkt afstand fra, ikke? Og løbe ind over. Det er jo de er heller ikke måde at løse noget på. Men man står bare tilbage med den der fornemmelse nu, at er den her sag egentlig, altså er man kommet til bunds i den? Har man fundet ud af noget? Nej, det føler jeg ikke. Jeg håber, der er nogen, der sidder derude og tænker, ved du hvad, jeg har beviset, jeg vil godt sige, at det er foregået. Ja. Det kunne være super lækkert, hvis der er nogen, der tror det. Ja, jeg kan godt forstå også, at det er mega svært at rippe op i, hvis man har haft nogle sindssygt ubehagelige oplevelser, og det må være svært, når man er kommet videre, også hvis det er så voldsomt, men det vil bare være stærkt, hvis man kunne komme til bunds i det. Ja. Vi håber virkelig, at det er lukket ned for, men det kan virkelig... Det tror jeg ikke, fordi det der så er sket, det er jo, så er tingene jo flyttet over i et andet firma, og så starter det firma jo bare fra 0. Ikke? Så starter man bare med den men lille hvorfor bøde. Kan man så ikke sådan lukke ham på det? Altså er der noget... Men John er jo sådan set også lukket. Han har gået personlig konkurs. Ja. Han ejer ikke hestene, så er der bare nogle andre, der ejer det, men så er han jo så åbenbart tilknyttet som en konsulent. Hvis man så der er egentlig ikke noget ulovligt i det, der er ikke foregår. Noget ulovligt i det. Nej. Men hvem går ind i sådan en sag der og tænker, at det er et godt case at investere i? Det kan jeg bare ikke forstå. Nej, det kan jeg heller ikke. Og det man jo kunne håbe var, at der ikke var nogen professionelle trænere eller ryttere, som så ville købe de her heste efterfølgende, så man måske sådan kunne lukke ned for det den vej, eller at smeden ikke ville køre det op, eller dyrlægerne. Ja, men eller... altså, ellers så skulle de professionelle købe dem alle sammen, i stedet for at sige, at der er ikke nogen, der skal købe dem. Så lad os få dem væk. Men så skulle man jo samlet på en eller anden måde. Det var også en mulighed. Ja. Det kan være, det er dit næste mærkesag. Ja, vi skal lave en fond, hvor vi køber alle hestene ud. Og så en god idé. Gør et eller andet. Det vil jeg gerne være med til. Ja, det er bare se. 500 kroner. Ja. Første. Jamen, det er vores nye projekt så. Ja. Jamen, tusind tak for det, og tusind tak til alle sammen, fordi I har lyttet med. Og herefter minipodden, så går vi videre til anden del af vores on tour, hvor vi vil gå ned til sådan lidt mere praktisk, teoretisk del med hestene. Så der kan I følge med på vores YouTube, og vi er så glade for, at I følger med alle sammen.
er vi klar til anden del af PVX on Tour, hvor vi vil gå lidt mere praktisk til værks og komme lidt tættere på hestene, dykke lidt mere ned i det sådan, faglige arbejde. Så jeg glæder mig helt meget til at se, hvad Emma vil præsentere os for med hendes daglige arbejde med hesten. Og hvad er det for en hest? Det er Logos Diva. Hun er 3 år gammel og er fra en af de avlere, som vi har haft samarbejde eller arbejdet sammen med i mange år efterhånden. Hun er efter Donkey Boy, Don Romantic. Fyrstenwald. Jeg tager det tilbage. Hun er efter Donkey Boy, Fyrstenwald. Ja, der. Det er godt, når personalet har med at styre på det. Ja. Donkey Boy, Fyrstenwald. Og hun har haft ritter på 2 gange, og i går var første gang, hun har stravet galopperende ritter. Så hun er helt ny. Ja, men hun har gjort det meget godt, det hun nu har gjort indtil videre. Ja. Hun kan ikke så mange tricks endnu, men det er det, hun har prøvet. Og hvad er det meningen, hun skal gå sadelkåren i år? Ja, det vi sådan arbejder mod i august, tænker jeg. Hun skal gøre og det. Hvordan gør I med dem? Hvor meget arbejder I dem? Altså, bliver de arbejdet nu, og får de sådan en pause? Eller hvordan, altså normalt så plejer vi at sige også med vores egne, at vi vil ride dem til okay tidligt, om det er klar til det i kroppen. Ja. Sådan januar, februar vil vi godt have dem ind. Og så er det vidt forskelligt. Altså nogle af vores egne, der har taget 14 dage, så holder de fri. Men vi plejer at sige, at nogle tager en måned, andre tager 3 måneder, og nogle kan jo også tage længere tid. Det kommer helt an på, hvordan de er. Men når de så er klar til, når de forstår konceptet med sædelrytter, dreje, gå rundt, skridt, trav, galop, så kommer de hjem og holder pause, sådan at de får lov at spise, kommer lidt mere overskud, sådan at de anden omgang, når de kommer tilbage, cirka 2 til 1,5 måned før hoppekåringen, er klar til ligesom at give den gas og prøve at shine lidt mere. Hvor det så ikke kommer alt, det er ikke nyt for dem længere, og det kan så, synes jeg, gøre det med noget mere overskud. Det er måske over nogle af de der børnesygdomme, hvor de tit får sådan. Det bliver snortet, når de kommer ud i, det ved jeg ikke, blandt nye heste, og det får måske ringorm. Alle ting, det er forhåbentlig over, og så er de klar til at give den gas, eller hvad man skal sige. Jamen lad os se lidt om, hvor langt de er med Diva her. Ja. Jeg tænkte jo, at vi skulle starte med der hvor jeg starter med hesten, når det er helt grønne, fordi at igen, altså det er ikke fordi jeg synes at det er super vigtigt og super sjovt at arbejde med de unge heste. Og selvom jeg måske synes at det er mere sjovt med en 6-års, der måske lige har klaret at lære sine MB-øvelser eller dino, som det begyndte at trampe lidt og sådan noget, så vil jeg sige, hvor vigtigt det er, at det går rigtigt for sig med de unge helt fra starten. Det overgår, hvor sjovt det er med de ældre heste. Så derfor så starter vi bare med at vise det. Og det her er jo Diva, som har haft rytter på 2 gange. Og hun travede galopperede med rytter første gang i går, og det gik så fint. Og jeg bruger indspændingstøjler, for at de simpelthen bare skal lære at forstå bedet lidt bedre. Eller de skal bare lære at forstå bedet, det er ikke bare lidt bedre, men de skal lære at forstå det. Og det skal ikke nødvendigvis være særlig stramme, de skal bare være der, sådan at de kan lære, at det også kan være lidt modstand på bedet. For længere er den ikke. Og så lader jeg dem gå i lunge et par omgange, og der har hun selvfølgelig allerede lært, siden at vi er gået videre til, at hun skal have rytter på. Men det gør vi lige alligevel, og det skal ikke være sådan, at hun er helt træt. Det skal bare være sådan, at vi hver dag starter med alle de grunde, du ved. Skridt, trav, galop, højre, venstre, rundt, stille og roligt. Og at går det hele stille og roligt for sig, jamen så tager vi næste skridt. Men man må ikke springe nogen af skridten over. Gik det lidt hurtigt, så vil jeg gerne have, at hun slapper lidt bedre af. Det var godt. Dygtig. Det er ligesom ikke meningen, at hun bare skal hjerne rundt her. Hun skal ligesom gå stille og roligt. Ja, godt. I balance. Og forstå, hvad det er, jeg gerne vil have. Altså, om jeg tager lidt på bedet her. Ja, godt. Og det betyder, at hun skal vente. Og at hun ellers bare skal. Ja, man må gerne bremse. Super. Og det er heller ikke fordi, at hun behøver at tage 6 omgange i galop. Altså, hvis hun bare kan tage et anspring og ikke blive spændt eller nervøs over det, så er det også rigeligt. Kan hun ikke, jamen så er det egentlig også fint. Altså. Ja, det var godt. Det var super godt. Var du dygtig? Det var godt. Nu skal vi lige prøve at skifte. Og det er vigtigt for mig, at de er lige så meget håndteret på højre side som på venstre side. Sådan at vi ikke får de der heste, der måske
bliver bange, når de kommer over på høje volde, fordi de ikke har set rytteren på høje volde, og ikke er vant til, at man også trækker dem fra den side og sådan noget. Super, nu er hun lidt frisk hende her, hvilket også er fint. De skal altid vide, at de kan gå fremad. For mig er fremad næsten løsningen på mere eller mindre alle problemer, der kan opstå. Så plejer jeg sådan at gå lidt rundt med dem, sådan at den følger med mig, at jeg kan gå til højre, og jeg kan gå til venstre, at det er helt okay med den. Ja, godt. Så gør jeg simpelthen også altid det, at jeg får lov til at være her, at den ved, at jeg er her, at jeg kan røre ved den, hoppe lidt ved den. Godt. Godt. Og det har hun jo selvfølgelig prøvet et par gange, så det er ikke fordi, at hun springer i luften, men at man heller ikke er for forsigtig. Det skal ikke være sådan, jeg tør ikke røre ved den. For det var så, hvis du sidder deroppe, og den så springer til, fordi at det kommer en fugl, og du kommer til at miste balancen, og måske røre den et sted, hvor du ikke har rørt den før, og den så bliver bange. Så den skal simpelthen, jeg vil gerne have, at den er vant til, at jeg er her, og den er okay med, at jeg larmer lidt og flytter mig, og at den ikke bliver bange for mig. Den kan godt blive bange for udefrakommende ting, men at den er okay med, at jeg er her. Du er så dygtig. Det er mega sej pige. Ja, det er godt. Ja, det er fint. Det er godt, så gør vi det altid sådan her, og så synes jeg, det er vigtigt, at den kigger over på, nu kan jeg ikke højre venstre, men det er højre side. Igen sådan, at den har set Marlene, og den ved, at hun er der. Den var okay med det. Er den ikke det, så må vi måske ikke gå videre, men nu var den okay med det. Så går vi simpelthen lidt. Måske dreje lidt. Igen sådan, at det ikke bliver sådan, at okay, men vi kan kun gå her. Den skal stadig kunne se hende på alle sider, og vide, at den er over hende. Hun er ved siden af, hun er på hende, hun er alle sider, og at Marlene ikke er den ting, som måske er uhyggelig, og hun er vant til, at Marlene sidder der. Tror jeg, hun er okay med det, så kan du godt sætte det på den. Så dygtig. Så god. Det er godt. En gang igen. Kig derovre. Nu er der kommet et ben. Ja, det var godt. God. Kan hun helst ikke bede dig i støvler? Det vil hun gerne. Kom med mig. Så går vi lige lidt. Det var godt. Super. Så går jeg også her, og det er sådan forskelligt, hvordan de er. Man må simpelthen mærke på hesten, hvad næste skridt er. Om jeg måske skal blive ved det skridt, jeg er ved nu, eller om jeg kan tage det videre. Og igen, jeg vil gerne kunne trække dem og håndtere dem på begge sider. Den har også set den derovre. Jeg sørger også for at bevæge mig herop, sådan så hun ligesom ved, at der sker bevægelser. Når vi så skal til at trave lige om lidt, så har hun mærket, at der sker noget. Ja, sådan at det ikke er sådan, at okay, lige pludselig, når den så laver et galopomspring, der vil det altid komme, eller hvad skal man sige, et hop. Ja, en lidt større bevægelse i hvert fald. Sådan at den så ikke bliver bange for, at Marlenes vægt flytter sig. At den skal ligesom, det har den allerede prøvet, og det er ikke farligt. God pige. Hvis den så kan blive i skridt lidt, så er det fint. Det var godt. Rigtig pige. Hvor den vil gerne have den selvfølgelig lidt ud med næsen, men krøller den så derinde for det, at den er tryggere med det, jamen så er det sådan, det er. Bliver den stærkere og mere tryg, så skal den nok også turde kigge lidt mere op. Rigtig. Og det er helt okay, at den sådan bremser op en gang imellem. Godt, rigtig pige. Godt. Sej, så længe at energien et eller andet sted, alt det er på vej fremad. Det skal ikke være sådan, at den pludselig render baglæns eller skifter lynhurtigt i retning. Jeg vil altid have, at hesten ved, at jeg kan altid gå fremad. Ligegyldigt hvad. Super. Det er så fint. Top, dygtig. Godt. Dygtig pige. Super. Hvor god du er. Og slip det var den. flot. Må ikke holde den. Flot. Det er svært at gå på toilettet samtidig, det er helt okay. Selvfølgelig skal man have respekt for det, man skal passe på, men man skal ikke være bange. Du skal ikke fortælle hesten, at det er en farlig situation, det her. Så vil den direkte også kunne mærke, at hvorfor er du så spændt, hvorfor er du bange. Så vil den jo selvfølgelig nok også blive det, at man altid siger, men det er helt okay. Man kan godt blive bange for ting, men man kan også godt komme videre igen. Kom. Ja, godt. Godt. Rigtig. Godt, rigtig. Hvor god du er. Super. Wow. Ja, det er så fint. Så sej du er. Og igen, sådan, den ved jo ikke 100% hvad ting det betyder. Det er kun lige tredje gang, den er rytter, og anden gang, den traver og galopperer med rytter. Godt. Så går det lidt stærkt. Man kan ikke lige
træk håndbremsen, for det kan godt være, at det skræmmer hesten og giver modsagt effekt. Så måske egentlig bare lad den gå, lad den trække vejret. Super. Det var faktisk rigtig flot. Ja. Kom. Og som at man skal ikke skælde dem ud for små fejl, og mere at man ruser dem for det er rigtigt, så at man ikke fortæller dem, at hey, vi har et problem her. Fordi så skaber man ligesom mere et problem, end at ja, altså lad være med at fortælle dem, at de har lavet et eller andet. Altså det er bedre bare at sige, det er helt okay det her, det kan du sagtens overkomme. Så gør de også det. Det er skide godt. Og det er også sådan lidt i starten med dem, de unge. Det tager lidt tid i starten. Man er nødt til at tage sig den tid. Det kan ikke gå super hurtigt. Man må bare bruge den tid, det tager i starten. Og når de så kender ting, går rundt i skridt, travl op, så tager det måske 10 minutter. Ja. 3 gange om ugen. Altså. Hvor i starten, det tager den tid, det tager. Så det er bare sådan der. En 3 år skal jo ingenting mere end at gå rundt i skridt, travl op. Så når de har forstået det, jamen så er the work done. Kan man sige. God bil. Det er også en helt ung hest, som er kommet lidt længere. Den kan godt ride løs i ridehallen og sådan noget, men den er en af de mere sensitive heste, som den har gjort det allerede nu. Derfor så, den kan være sådan lidt voldelig og stor ved siden af, for dens reaktion er meget voldelig, meget hurtig. Den er meget følsom for egentlig lyd og alt, der sker rundt om den. Og for at den skal, og det er noget, jeg har lært af Tristan Tucker og Morten Thomsen. Og jeg bruger det egentlig på alle mine heste. Hvis det så er noget, de er bange for, så har jeg lært dem, eller givet dem en værktøj til ligesom at håndtere det. Og ja, Tristan bruger jo flere og alle mulige ting, men jeg starter simpelthen, når hun gør det allerede nu. Hun er ret hurtig til at fange det. Men hvis den så kommer noget, den ikke kan lide, ja, så skal den lære, at dels at den skal stå stille. Altså det er uhyggeligt at forsvinde, når den stopper og tager hovedet ned. Og der skal det forsvinde direkte. Det nytter ikke noget, man vifter videre. Så vil jo hendes værktøj heller ikke virke, og så vil den prøve noget andet. Ja, så din timing er vigtig for, hvornår du fjerner pisken igen. Eller det er super vigtigt. Og det kan godt være svært med de der ekstremt hurtige, nervøse heste i starten, men det er også dem, der er absolut vigtigst for. Og det er virkelig vigtigt, at du fjerner det direkte. Det skal ligesom ikke fortsætte på nogen måder. Og at jeg ikke starter med at bruge plastikposer, så det skal være noget, der er lidt nemmere at håndtere til at starte med, og måske ikke bliver så voldsom en reaktion. Men til at starte med, før det forstår det, nu er det måske lidt svært at vise på hende, for det hun forstår det, men så har jeg bare sådan tabbet sådan her. Mest for, ja godt, fordi at det er ikke fordi, det gør ondt eller er uhyggeligt, men det kan godt være lidt irriterende, ligesom en insekt, bare sådan, hvad er det? Og til at starte med, så kan det godt være, at de prøver alt muligt, hopper rundt, kaster sig rundt, begynder at galopere. Men det er bare vigtigt, at du måske ikke lader hesten være løs, så vil jo det uhyggeligt forsvinde, og hesten løber væk. Ja, så kan du ikke holde presset, eller så jeg vil have den okay tæt på mig, så at de kan blive ved med at gøre det, som generer den lidt, indtil at den gør det rigtigt. Men så snart den finder den rigtige nøgle til, at okay, men jeg tager hovedet ned, så direkte forsvinde. Men det skal helst ikke være så stor en ting, jeg lige bruger i starten, som jeg så ikke kan styre, at hesten så lige pludselig er løbet væk fra mig. For så har den jo pludselig fundet ud af, at jeg løber væk, så var det jo fedt for mig. Altså, så det skal være en opgave, den kan magte, eller så vi kan løse. Det skal være noget, den kan løse. Og når den så er klar, så har jeg ligesom, okay, nu kan den også lave en lyd. Ja, for det vil helt klart også være mere uhyggeligt, end bare lige at genere den op i øret til at starte med. Nu har jeg ikke prøvet med den plastikpose før, men det kan være, jeg skal gøre det. Prøve. Men jeg synes også, de plejer at være ret hurtigt til at fange den. Har de fanget den 1 gang, 2 gange, så kan de det bare bagefter. Så mine ældre heste, de står næsten. Jeg havde en hoppe, som det stod til premieårregel, som godt for 7 års dressurheste, hvor de kom med poser og gaver og alt det. Hun stod sådan her. Og altså, ingen fatter, hvorfor min hest stod sådan med, fordi den synes jeg simpelthen, at alt det her, det foregik om den. Det skulle bare gå væk. Ja. det gjorde jo også, at den hoppede. Så er det faktisk lidt synd for den, at det blev fjernet igen. Ja. Men den havde jo ligesom, okay, det er som om den gør det allerede. Så kan man røre den lidt, og det skal også være okay. Godt. Ja. Men nu kan man faktisk høre, at den synes, det ikke er altså den er utryg ved det. Ikke? Ja. Det kan jo også sådan, så til sidst så er hun jo også sådan, hun kommer jo også til at blive ligeglad med det her, og så virker det jo heller ikke mere. Det skal være noget, det ikke synes er rart, sådan at de har lyst til at bruge deres værktøj, i stedet for at løbe væk fra. Ja, hvad er det? Hvad kan man sige? Godt. Ja, og så må den jo ikke løbe fra mig. Det er ikke meningen, at du skal løbe. Så bliver jeg på, som bare pas på, så den ikke springer på jer. Hvad kan man så gøre? Den forsvinder ikke.
Godt. Så hvis den så bare danser videre, og jeg så fjerner den, for det er nemmere for mig, så har jeg allerede ødelagt det. Ja. Så jeg er nødt til at kunne være sådan, ved den, at hun ikke kan løbe væk fra mig. Godt. Ja, så det kræver også, at man er dygtig altså, til at gøre det på den rigtige måde, for at det fungerer. For det må ikke sådan ske en fejl, for så har jeg jo ødelagt hele eksperimentet, eller hvad man skal sige. Men altså, det er ikke fordi, jeg bruger det her på alle heste, men de unge heste, der kommer ind, når vi skal arbejde med, som jeg kan se, at dem her, de er ekstra følsomme. Og det kunne jeg godt tænke mig at spørge lidt ind til. Når du nu siger, at de sådan er ekstra følsomme, er der nogle heste, som bare er ekstra følsomme, eller er det fordi, de har været udsat for noget inden? Eller? Jeg tror på, at det er nogen, der bare er ekstra følsomme, og det kan være alt muligt. Det er ikke altid dem, der som man tænker, det er en Franklin Michelin, og det er ikke altid dem. Jeg aner ikke, hvilken hest det er, men man kan se det på dem. Altså, er det mere nervøs i den nye staldmiljøen? Er det mere livlig, når jeg skal lukke dem på fold? Virker det meget utrygt omkring mig? Så tænker jeg, okay, de skal lære det her først. Sådan at det ikke sker, når det kommer en rytter på ryggen af dem, og de så tænker, fuck, jeg er pissebange for det her, nu skal jeg bare løbe væk. Og vedkommende så falder af. Så har de også lært, når man løb jeg væk, og vedkommende faldt af, så forsvandt det, som jeg var bange for. Men har de lært det her, at jeg godt kan være i det? Jeg kan godt håndtere det på en anden måde, end at flippe ud. Så kan de også bedre håndtere det med rytterne bagefter. Så jeg vil aldrig med en hest, jeg tænker er sådan, gå videre til at sige, nu skal vi ride på dig, før jeg har givet dem det værktøj. Jeg gør det ikke ved alle. Nej, så det er også en individuelt efter, hvad for en hest man står med. Ja, så det er lidt en bedømmelse, jeg sådan gør. Nu ved jeg jo, at du også sådan, jeg ved jo, hvor sej du er til at ride ungheste, men jeg ved også, at du har været kommet til skade en gang, hvor du blev... Jeg er kommet til skade mange gange. Ja. Men er det også fordi, man sådan har lært noget af, at man kunne måske sådan hjælpe hesten til, at den ikke overreagerede? Det kunne man nok have gjort, tænker jeg. Men jeg vil også sige, at de heste, jeg er kommet til skade på, det har ikke været under tilridning, faktisk. Okay. Det har selvfølgelig været yngre heste, men det har bare været nogle lidt uheldige situationer. Altså, det har det bare været, og det har været, jeg ved ikke engang. Altså, det har ikke været første gang, jeg har været på den. Nogen har været reddet i 1,5 år, og så er det sket noget. Det kan altid ske, når man ikke lige har forudset, eller sådan. Men helt klart, altså, man bliver jo også ældre, og man lærer nye ting, og der vil jeg nok også have tænkt, at okay, måske kunne lige den situation var blevet håndteret på en anden måde, før man så kommer ud fra sådan noget. Men igen, altså, jeg kan heller ikke fortælle en helt ny rytter, som skal lære at arbejde med unghest, at du skal have respekt for det, du skal passe på. Den tænker, den bukker jo ikke engang ved sæden, men du ved, du lærer det ikke, fordi jeg fortæller det, men du lærer det kun, fordi du mærker det på din egen hud et eller andet sted. Og sådan er det bare. Ja, for det er også en fornemmelse, når man sidder deroppe af, hvordan de reagerer. Ja. Men det er ikke sagt, at jeg synes, at du skal prøve at blive sparket i maven, eller falde af 1000 gange. Men det er svært at lære noget om levende væsener, fordi at jeg har sagt det, eller du har læst i en bog. Man er nødt til at mærke det på sin egen krop et eller andet sted, synes jeg. Dygtig. God pige. Så prøver vi bare. Du er så dygtig. Og det er også fair nok, at den går lidt. Altså, når den er sådan, så skal den også føle, at du ved, jeg holder den ikke fast her. Vil den gå lidt, så er det helt okay. Så kan den lige stoppe og kigge på sig, når den lige har tid til det, og det har den så nu. Det var godt. Hun kender det godt, hun ved godt, hvad det er. Jeg går lidt videre. Du er så god. Dygtig. Og igen, selvom den her er reddet flere gange, og den har været inde i ridehallen mange gange, så vil jeg aldrig springe det her skridt over alligevel. Jeg skal videre. Du ved, det ting, der er på plads, før vi går videre. Men det er ikke sagt, at jeg gør det her med min 8 år gamle hest, men stadig. Det er mange ting, man ikke bare lige skal springe over, for det lykkedes jo i går. Du skal, altså, repetition gør mester et eller andet sted. Det skal virke 1000 gange, før jeg ved, at det altid virker. Altid betyder ikke, at det kun virkede i sidste uge. Det betyder, at det altid virker, og altid det er længere end kun 5 gange. God pige. Jeg synes, at det er vigtigt, at man ikke er for forsigtig omkring de unge heste. Man skal ikke sidde som om, jeg er her ikke, og jeg rører mig ikke, og jeg siger ikke noget. Altså, jo mere bange de er, altså, man skal være der. Man skal ikke skræmme dem, men du ved, jeg skal være her, jeg larmer, jeg bevæger mig, jeg flytter mig, jeg er her. Sådan at, når man for eksempel springer an i galop, eller hesten lige springer til side, fordi den har set, at der står en kameramand her, for eksempel, så kommer jo Sisses vægt og balance også til at ændre sig, og det skal hun ikke blive bange for, for det er det, hun vant til. Hun ved godt, at Sisse er der. Det er ikke rytteren, der er det skræmmende i situationen, utan du ved, det er noget, jeg kender, det er noget, jeg er tryg ved. Det er ikke noget, der pludselig er der, at man kommer til at røre den et sted, hvor man ikke lige har rørt den før. Du ved, at den er godt klar over, at vi er der, at vi larmer, at vi rører ved den, at vi er ved den. Så skal vi se, om den kan komme ud i trav.
Og den er meget følsom, så den lytter egentlig bare rigtig fint på stemmen, den her hest. Godt. Du er så dygtig. Og så er jeg meget for igen, at du ved, de skal altid have lov til at gå fremad. Føle, at jeg kan altid gå fremad. Fremad er løsningen et eller andet sted. Så hvis den nu skal være meget frisk, lad være med bremsen. Prøv lige at dreje den, bøj den lidt i halsen, så at den i stedet for over hårdt bare løb lige ud, at den måske godt kan tænke, men du, jeg drejer lige her. Fordi det er svært at dreje og løbe fuld skrald samtidig, så hesten vil nok automatisk sætte farten lidt ned, i stedet for at man tænker, jeg holder al energi tilbage lige ude i mine hænder. Du må gerne have den energi, du skal have lov til at komme af med den et eller andet sted, og jeg holder den ikke tilbage. Godt. Det synes jeg i hvert fald gør, at hestene tit bliver mere afslappet, fordi at de føler, at jeg har lov til at være her, jeg har lov til at... Ja, det er ikke nogen, der siger, at det er farligt, at vi skal bremse det hele. Vi skifter lige volde. Det var godt. Og hvordan rider I altid på begge volder i longen, inden I slipper dem fri? Det kommer an på, hvor langt den er nået. Altså hvis jeg nu var helt vildt tryg ved den her, og den er bare helt vildt tryg i situationen, så vil det nok være et par omgange, 2 omgange. Den ene vejen, så tænker jeg, at det er fint. Det ser jeg egentlig også for. Det er super vigtigt for mig i hvert fald, at den er håndteret og reddet og gået med, og lige så meget på den her volde som den anden volde, så at man ikke får de der hester, det så næsten kun er longeret venstre vej rundt og alt det der. For så opstår det til situationer, hvor du så skifter volde, at de så bliver bange, for ting ser anderledes ud på den anden side for en hest, fordi øjnene sidder, som de gør. Ja, fordi det er måske sådan noget, der er lidt interessant, som mange ikke ved, der ikke er vant til at tilride heste. Det er, at vi håndterer jo altid hesten fra venstre side normalt. Det er nemlig det. Ja. Men vores heste, før vi har udsat os på, og også når de bliver sat på, de skal kunne blive trykket med på den her side. Lige så meget, hvis næsten ikke mere, end på den anden side. Den skal have lov til at se rytteren på begge sider og alle de ting, før jeg tænker, okay, nu skal vi ud og ride. Fordi så kan det igen komme sådan en situation, hvor den oplever noget, den ikke har set før. I dens hoved i hvert fald. Og så er det, den bliver bange. Den skal vide, hvad det er. Den skal kende, hvad det er. Den bliver sådan, ja, hvad det nu er, den bliver stillet op for. Sådan at det er noget, den kender, den er tryg ved det. Uanset hvor følsom den er, så skal det ikke komme nye ting på den måde. Altså alt ved os skal være noget, den kender. Og så kan alt udefra stadig være nyt. Men vi er der, den kender os, den ved, hvad vi siger, hvad det betyder, det vi, altså, at vi skal ikke lige være fremmede for den i hvert fald. Så prøver vi lige at være løs. Ja, godt. Og igen, vil den gå, lad den gå. Altså, den skal altid have lov til at gå, have lyst til at gå. Sådan at, jeg plejer at sige, at uanset hvilket problem du får, om det er fordi det er svært at dreje, den bliver lidt spændt i formen, altså nærmest lige meget, hvad det er, der sker for dig, som er lidt svært. Fremad er næsten altid løsningen for mig i hvert fald. Går den fremad, så bliver det pludselig nemmere at dreje. Det bliver nemmere at komme forbi en eller anden ting, den er bange for. Det er sgu ikke det, der ikke bliver nemmere, om den går fremad. Fremad er klart number 1. Jamen, kan vi så sådan samle lidt op på, hvad er det vigtigste, når man nu rider sådan en ung hest? Når den nåede så langt som det der, så synes jeg jo klart, det vigtigste er, at den skal kunne gå fremad. Den skal gå fremad, og den skal have lyst til at gå fremad selv. Jeg skal ikke sidde og klemme den fremad. Har jeg bedt den om at gå fremad, så skal den have lyst til at gå fremad. Vil den så ikke gå fremad? Altså, man bliver måske nødt til at minde den om det, men fremad er klart det første. Derefter er bremse, højre og venstre. Lige vigtigt, vil jeg sige. Men fremad, det er altid det første. Er den følelsen så nervøs? Er den lidt altså fremad? Det er klart det vigtigste. Men så før det, så er det klart, det er, at den er tryg ved mig, og ved rytterne, ved os, der er omkring den. At jeg ikke er fremmed for den. Jeg har lov til at være her. Jeg er ikke uhyggelig. Ligegyldigt, hvad der sker rundt omkring dig. Jeg er ikke uhyggelig. Den skal altid kunne, du ved, jeg er det samme. Det er trygt at være ved mig. Så tilliden eller sådan samspil er vigtigt. Ja. Så står vi her med en lidt ældre hest. Ingrid, hun er jo kun 6 år, men hun er alligevel noget længere i sin uddannelse end de andre heste. Ja. Kan du ikke fortælle os en lille smule om Ingrid og det her med at have en hest, som du selv har uddannet fra 3 år så op til, hvor hun er nu? Jo. Jamen Ingrid, hun er 6 år, og hun kom her til, når hun var 3 år. Vi har haft hende hele vejen.
Og hun har egentlig prøvet alt det, man kan prøve i hendes alder. Og hun har lige været ude og gå hendes 2 første MB'er, som hun vandt begge to med over 71%. Så hun behøver absolut ikke at komme mere, end det hun kan. Ja. Men hvordan tænker du sådan om det her med, at man sådan snakker om det her med sådan alderssvarende uddannet? Altså er det vigtigt, at når hun nu er 6 år, så skal hun kunne gå MB? Det er ikke vigtigt på den måde. Altså, kan de det nu, så er det jo super, super flot. Det er jeg også mega stolt over, og virkelig glad for, at hun kan, og er tryg ved. Kunne hun det ikke, så er det også fint nok. Hun skal nok nå det alligevel. Bare man holder sig til linjen, eller hvad man skal ske. Skynder langsomt. Måske lykkes noget i dag, lykkes det ikke i morgen, så tag 2 skridt tilbage, og så sørg for, at grundene hele tiden virker hver evig eneste dag, og hun skal nok lære det. Men hvorfor det der med alle svaret uddannet? Jeg synes, det er en fin sådan, hvad skal man sige, en linje at prøve at holde sig efter. Altså målet har jo helt klart været, at hun skal kunne gå en MB i år. Altså hun så kunne det allerede nu. Det er jo mega, mega flot. Men at man så ikke når det, det skal man jo heller ikke være ked af. Altså hvis man så først når det næste år eller om 2 år, så er det også lige så flot. Ja. Altså man skal nok nå det til, om det tager 2 år eller 2 uger. Det skal nok gå. Bare man tager 1 skridt ad gangen og ikke springer noget over, tænker jeg. Dejligt. Jamen vi glæder os helt vildt til at følge dig, Ingrid, og de andre heste i fremtiden. Ja, Tusind tak, fordi vi måtte komme på besøg. Selv tak. Det var første afsnit af PVX on Tour. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses næste gang.